Hej alle sammen. I dag vil jeg forklare, hvordan man bruger Gemovie, et værktøj, der lader dig generere Picture Play-stil videoer gratis ved hjælp af AI. I den flersprogede version, start venligst med at vælge sproget på det skript, du vil generere. Til dette eksempel vil vi generere et dansk skript. Lad os lave en video med titlen Henrettelsen af Marie Antoinette, dronningen tabt i revolutionens storm. Jeg begynder straks at skrive manuskriptet. Der er 2 måder at generere et skript på. Den første er fra en titel. Indtast blot temaet for din video, og Gemini CLIA-værktøjet vil automatisk oprette et skript baseret på den titel. Den anden er fra et dokument. Angiv en tekstfil eller en PDF, og et skript vil blive genereret baseret på dets indhold. Du kan også tilføje valgfrie instruktioner til Gemini CLI, som hvordan skriptet eller billedpromptene skal genereres. Til dette eksempel er skriptprompten sat til 10 sætninger og billedprompten til Pixar-stil. Linket til Gemovie-installationsprogrammet er inkluderet i beskrivelsen nedenfor. Download venligst og prøv det. Skriptet er nu genereret. Næste genererer vi scenerne. Når skriptet er genereret, vises skriptlinjerne og de tilsvarende billedprompter for hver scene. Baseret på dette skript oprettes fortællerlyd ved hjælp af Chatterbox TTS stemmesyntese-modulet. Hvis ingen specifikke indstillinger anvendes, vil standardstemmen blive brugt. Alternativt, hvis du giver en WAV-fil, der indeholder 6 sekunder lyd, vil fortællingen blive klonet til at matche den stemme. Du kan også justere lydstyrke og hastighed med skyderne. I billedpromptkolonnen kan du konfigurere, hvordan billeder vil blive genereret ved hjælp af ImageFX, en AI-billedgenerator. Før generering af scener skal ImageFX opsættes. Klik på knappen mærket Indstil ImageFX Sessions token. Dette åbner ImageFX-siden i din browser. Først log ind på ImageFX med din Google-konto. Åbn udviklerværktøjerne, kopier værdien af sessionstokenet og indsæt den i dialogboksens inputfelt. Detaljerede instruktioner findes i dialogen, følg dem bare for at indtaste din token. Uden denne indstilling vil billedgenerering ikke være mulig. Når sessionstoken er sat, kan du starte genereringen af scenerne. For at generere alt på en gang, klik på Generer alle scener. Scenerne vil blive genereret ind efter ind i rækkefølge, startende med scene N. Når en scene er genereret, bliver afspilningsknappen tilgængelig. Klik på afspilningsknappen for at forhåndsvise videoen og tjekke, om fortællingen og billederne er korrekte. Nu lad os gennemgå hver scene ind efter ind. Marie Antoinette, engang Frankrigs strålende dronning, stod nu anklaget for forræderi af et folk, der engang havde hyldet hende. Hendes rejse til skafottet var en dyster procession gennem Paris' gader, hvor hønlige råb erstattede tidligere tiders beundring. Klædt i en simpel hvid kjole viste hun en uventet værdighed og ro, da hun mødte sin skæbne på Place de la Révolution. Bøddelen Charles Henry Sanson forberedte guillotinen, mens en anspændt stilhed faldt over den enorme folkemængde. Med et sidste blik mod Tuileries paladse, hvor hendes børn stadig var fanger, hviskede hun en stille bøn. Hun trædte ved et uheld på bøddelens fod, og hendes sidste ord var en undskyldning. Undskyld, min herre, det var ikke med vilje. Guillotinens tunge blad faldt med en uhyggelig lyd, og et øjeblik senere blev hendes hoved vist frem for den jublende mængde. Revolutionens storm havde krævet sit mest berømte offer, og monarkiets ære i Frankrig var endegyldigt forbi.
Hendes henrettelse sendte chokbølger gennem Europas kongehuse, der syg med rædsel pø den franske revolutions brutalitet. I dag huskes Marie Antoinette som et komplekst symbol på både kongelig ekstravagance og de tragiske menneskelige omkostninger ved revolution. Alle scener er nu genereret. Til sidst kombinerer vi de oprettede scener. Her kan du tilføje BBM samt en åbning og en afslutning. Når du er klar, klik på Kombiner scener-knappen. Det er den grundlæggende arbejdsgang i Gemovie, da skriptgenerering, stemmesyntese og billedoprettelse alle er automatiseret, kan du effektivt oprette videoer gratis kun begrænset af dine idéer. En advarsel: Gemini CLI og ImageFX har begge daglige gratis brugsgrænser. Hvis du overskrider grænsen, vil der opstå fejl. Søg venligst til næste dag for at fortsætte. Desuden tillader ImageFX ikke prompts, der krænker Googles indholdspolitik som voldelig, seksuel, ophavsretskrænkende eller privatlivskrænkende materiale. Undgå søldane prompts, når du genererer billeder. Linket til Gemovie installationsprogrammet er i beskrivelsen. Søg prøv det venligst. Nu, nyd venligst den færdige video. Marie Antoinette, engang Frankrigs strålende dronning, stod nu anklaget for forræderi af et folk, der engang havde hyldet hende. Hendes rejse til skafottet var en dyster procession gennem Paris' gader, hvor hønlige råb erstattede tidligere tiders beundring. Klædt i en simpel hvid kjole viste hun en uventet værdighed og ro, da hun mødte sin skæbne på Place de la Révolution. Bødlen Charles Henry Sanson forberedte guillotinen, mens en anspændt stilhed faldt over den enorme folkemængde. Med et sidste blik mod Tuileries paladser, hvor hendes børn stadig var fanger, viskede hun en stille bøn. Hun trætte ved et uheld på bødlens fod, og hendes sidste ord var en undskyldning: undskyld min herre, det var ikke med vilje. Guillotins tunge blad faldt med en uhyggelig lyd, og et øjeblik senere blev hendes hoved vist frem for den jublende mængde. Revolutionens storm havde krævet sit mest berømte offer, og monarkiets ære i Frankrig var endegyldigt forbi. Hendes henrettelse sendte chokbølger gennem Europas kongehuse, der syg med rædsel pø den franske revolutions brutalitet. I dag huskes Marie Antoinette som et komplekst symbol på både kongelig ekstravagance og de tragiske menneskelige omkostninger ved revolution.